Sponsoreret af Stim Ro. Goddag og velkommen til Vild med Vind. Selv tak. I dag har vi vores tegnsprogsoversætter med, Patrick Husum, som er fra De Døves Institut i Nordjylland. Ja, vi har været ude og måle nogle vindstyrker, fordi vi godt kunne tænke os at lave nogle vindmøller her i Næstved by. Ja. Og vores hypotese, eller det vi i hvert fald havde tænkt os at gøre, var at komme så højt op som muligt, så vi kunne få mest vind, altså få udnyttet vinden mest, uden at huse og træer kom for meget vejen. Vores målinger, der nåede vi frem til, at oppe på åsen, altså på den venstre side af bakken, ikke der hvor vandtårnet er, men den anden side, der nåede vi op på 4 i bioforskalaen. Ja, det vil sige, at kviste og små grene bevæger sig. Så målte vi også et andet sted, oppe ved vandtårnet, nemlig også oppe på en bakke. Der nåede vi op på 5 på bioforskalaen, det vil sige frisk vind. Ja, vi har tænkt og overvejet, hvilke fejlkilder der kunne være med i vores målinger her. Og en af dem kunne være, at der var træer oppe på bakken, som tog noget af vinden. Altså man kan sige nærmest skygge fra vinden, så derfor vi ikke fik en helt optimal måling. Plus at målingerne var meget forskellige, fordi der var vindstød af forskellige karakterer, så vi skulle måske have målt flere gange, vi egentlig gjorde. Ja. Placeringen tror vi ikke er noget problem, fordi at der ikke er rigtig er nogen, der bor oppe på bakken, så det eneste, der kommer til at skygge lidt for, det er man kan sige, den natur, man kigger op på bakken. Men det er i forvejen ikke noget specielt, så vi mener ikke, at det er et problem at placere vindmøllerne deroppe. Ja, i forhold til terrænet er det ideel placering, da der ikke er rigtig noget, der forhindrer vinden i at komme direkte på vindmøllen. Ja. Hvis du har mere at tilføje, så vil vi gerne sige tak herfra. Stim Ro pålægger sig ingen ansvar over for eventuelle øjne eller navleskader, der kan forekomme spor og mælkepulver rapporteret for os i vores produkter.